kort over bavianen. Han er min favoritfigur på Cartoon Network. Det er hans t-shirt, hvor han har skrevet sit navn på hovedet. Han bliver nemlig nemt forvirret. Det her er, hvor han bor. Og det her, det er hans store røde numse, som folk altid griner af. Især min far. Alle disse ting kan jeg godt lide ved bavianen. Han er min favoritfigur på Cartoon Network. Hvem er din favorit?